Til øens største grundejerforening, Rindby Strand Grundejerforening, har lige netop fejret deres 75 års jubilæum. Og i den forbindelse, der valgte Fanø Kommune at forære Grundejerforeningen en flagstang. En flagstang, der skulle stå ved nedkørslen til Rindby Strand, og dermed markere overgangen fra sommerhusområdet til vores flotte strand. Og ideen den fik jeg egentlig fra en af vores gamle danske sange, I Danmark er jeg født, og heri der skriver H.C. Andersen jo som bekendt, du danske, friske strand, hvorfra Dannebro vejer. Så ville der være noget flottere, end at Dannebro vejede for Rindby Strand. Ja, goddag, det er borgmester Erik Nørby fra Fanø Kommune. Jeg vil gerne have lov til at bestille en flagstang. En flagstang på 10 meter, og jeg vil gerne have den leveret ved nedkørslen til Rindby Strand. Ja, goddag, det er Erik Nørby. Er det teknisk afdeling? Ja. Jeg skulle lige høre, om I kunne sætte en flagstang op ude på Rindby Strand her i eftermiddag. Den skulle være leveret ude ved nedkørslen. Hvad siger I? Det kan I godt klare. Jamen, det er en aftale. Tak skal I have. Nej, det må man ikke. Hov. Hvad var det, han lige råbte der? Er det ikke lovligt? Så må vi da lige finde ud af, hvad det er, vi er i gang i. Om det egentlig er. Om vi må det her. Ja, vi skal ikke lave noget forkert. Nej, synes jeg ikke. Jeg ringer lige til borgmesteren. Skal vi sikre os? Ja, det synes jeg. Erik Nørby. Ja, hej Erik. Det er Karl Martin. Vi står hernede på stranden. Der er lige en, der har fortalt os, det er ulovligt, hvad vi laver. Ja. Kan det passe? Det tror jeg nu næppe, der er regler for. Nå, det er der nogen, der mener. Jamen, for en sikkerheds skyld, så undersøger vi det selvfølgelig. Kommunen skal jo ikke gå hen og begå en stor ulovlighed. Bare rolig. Jeg vender tilbage. Ja, vi skulle nødt gøre noget forkert. Vi kører hjem igen. Hej. Hold da op. Ja. Hvad er det for noget? Jeg ved ikke, hvad det er. Bureaukrati i højeste gear. Ja. Nå, så må vi hellere få skrevet den ansøgning til Statens Miljøcenter. Nå, der kom der en mail fra Miljøministeriet. Det bliver spændende at se, hvad de skriver om den her sag her. Miljøcenter Ribe giver hermed i medfør af Naturbeskyttelseslovens paragraf 65 stykke 1, jævnfør paragraf 8, afslag på ansøgningen om dispensation til at opsætte en 10 meter høj flagstang på stranden nedkørslen til Rindby Strand. Nej, det var ikke et lille eventyr. Det var endnu et eksempel fra System Danmark. Når vi er nået dertil, at det er forbudt at flage med Dannebro fra en dansk strand, er System Danmark gået for vidt. Vi bliver til stadighed udsat for mere og mere kontrol, for flere og flere uigennemskuelige love og regler. Og Venstres slogan, mennesket frem for systemet, har aldrig været mere aktuelt end nu. System Danmark har aldrig været stærkere før. Som borgmester og erhvervsdrivende kan jeg ikke kun se til fra sidelinjen. Det Venstre, jeg vil repræsentere på Christiansborg, er det Venstre, der sætter den personlige frihed i højsædet i enhver henseende og lovgiver ud fra frihed under ansvar. Er du enig, så stem personligt på mig den 15. september.